Det er godt, mand. Ja, det er det dummeste, der nogen har gjort. Neden og få bag ved ham, det er klasse. Ud over det hele nu. Jeg gik hul på den, vi kan ikke gøre for det jo. Den eksploderer et hul på. Nu en minutespølen, den er helt ny. Den har så langt røg. Den blev bare skudt dernede, men jeg greb. Prøv lige, jeg skal filme dig igen, så. Ja, prøv at komme ikke i vinden. Hold i vand. Ja. Nej, der er et eller andet, der skal stå. Bare nu kan vi sidde for tæt på. Igen. Kæft, du er dum. Jeg sagde, at du var kommet langt med den, jo. Man lægger krop til nu. Jeg stiller så sådan 3-4 drenge på række her. Den bliver ramt. Klar!